Godmorgen, nu er det blevet onsdag, og vi er lige i gang med sådan at rydde lidt op på værelset en gang, fordi der kommer nogen, der skal gøre rent. De vil nok sætte pris på, at vi rydder lidt op. Vi nåede desværre ikke morgenmaden i dag på hotellet, fordi vi tog sådan lidt doven morgen. Det var faktisk ret rart. Så nu skal vi lige ned på en station eller et eller andet Alexanderplatz måske, og finde noget morgenmad eller sådan noget i den stil. Og så har vi planlagt, at vi skal på et museum i dag. Noget sådan noget moderne kunst. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hvad hedder det? Kan du huske det? Det hedder bare Berlinische Galerie. Berlinische Galerie. Super. Og så skal vi shoppe lidt bagefter, eller i hvert fald sådan kigge lidt i butikker. Og så det er egentlig planerne for i dag, så vi må se, hvad der sker. Men ja, vi har bare taget sådan lidt afslappet morgen, så nu skal vi til at ud. Klokken den er lidt over 10. Så nu har vi lige været på Starbucks, og vi har lige været inde og købe en sandwich som noget morgenmad. Og nu skal vi til at videre ud til museet der. Ja, og det er mega dårligt vejr. Det ser ud som om det er sådan slud eller sådan noget, så det er fedt. Sådan der, nu er vi kommet til sådan på Fyrstendam. Vi har lige været i KDV, og vi har været på museum. Men det regner simpelthen så meget, at det faktisk er rigtig svært at få blokket noget. Så ja, lige nu der står vi lige sådan i tørvejr. I kan se, der er gaden nede, og det er mega vådt, og det er super fedt. Så nu skal vi lige i DM, tænker vi, at prøve at købe nogle par byer eller sådan noget, fordi det her, det går simpelthen ikke. Det er sådan seriøst. Men ja, vi var på museum, og det var faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Det var dejligt lige at være i læ og stadig sådan opleve noget. Amalie, hun har prøvet sin Kat Von D-palette, så... Ej, men ja, det er rigtig nederen værd, men det er meget hyggeligt. Og nu skal vi ud og være lidt mere deprimeret over, at vi ikke har råd til alle tingene. Ej, vi skal købe sådan en I Love Berlin paraply. Nå, vi har lige været inde og købe paraply, og jeg har købt en flot pink en, og Amalie har købt en flot turkis en, så nu er vi bare sådan rigtig super dejlige farverige. Men nu kan vi det igen, og nu har man lidt lyst til at shoppe. Nej, der er Kiko! Oh, der blev jeg sådan nødt til at gå ind. Altså, oh my god, prøv lige at overveje det. Der er en hel butik med jul. Mit hjerte, det smelter. Men Amalie, hun er hun. Okay, jeg skulle lige til at sige, at Amalie flygter, og så kommer du løbende og synger julesangen. Men vi skal nok ikke derind og kigge, for det tror jeg bare er farligt. Prøv lige at overveje det. Nå, Amalie, hvor er vi henne og spise aftensmad? Jamen, vi er taget på Blockhaus, som er en tysk kæderestaurant. Og kæderestaurant plejer at være lidt måske en dårlig ting, men Blockhaus er en af mine yndlingsrestauranter i Berlin. Og den, jeg bedst kan lide, ligger ved Adenauerplatz, hvor der ligger en U-Bahn, så det er super nemt at komme hertil. Og de laver rigtig gode bøffer. Og det er sådan lidt... Vi har lige spist det, som I måske har set. Ja, præcis. Eller så... to. Så det er ligesom lidt amerikansk diner-agtigt, men lidt sådan upgraded. Altså det er sådan mere lækkert end et diner. Men der er sådan lidt diner over det. Man kan også få sådan amerikanske salater og... Man sidder i sådan en bås. Det er ret hyggeligt. Man kan måske sådan fornemme, at vi sidder i sådan en bås. Ja, ja. Lige præcis. Og så er der sådan ternet her. Ja. Og lige om lidt skal vi have dessert. Så er vi ved at være på vej i seng klokken sådan lidt over 11 eller sådan noget. Vi fik en virkelig, virkelig lækker dessert, hvis vi hele taget lægger mad på den restaurant. I har også set alle klippene, men ja, vi fik den lækreste dessert med sådan vaniljeis og hindbærsovs. Og vi snakkede seriøst om, altså sådan, hvordan noget så enkelt kan være så lækkert. Det var virkelig, virkelig godt, ikke? Hvad er det godt? Hun står lige her og fjerner make-up det her op. men ja, ej, det var virkelig, virkelig lækkert. Og så havde vi snakket om, at vi skulle ikke lige så sent hjem i dag, som vi havde været de andre aftener, fordi vi ville gerne være friske til i morgen. Så ja, vi tog hjem og så, du ved, lige blev opdateret på, hvad der skete på internettet. på forskellige blogs og alt sådan noget. Og Amalie fik vi slaget lidt sådan indlæg og sådan noget. Så ja, det er sådan set det, der er sket i aften. Det var sådan rimelig afslappet, men ja, så i morgen der skal vi jo op og pakke alle vores ting, for det der skal vi hjem, og så det er først om aftenen, så vi har lige en masse ting, vi lige sådan skal have gjort, inden vi tager hjem. Så ja, vi skal tjekke ud i morgen tidlig, og skal vi ikke? Nej, skal vi ikke, men det gør vi nok. Ja, men vi gør det nok i morgen tidlig, tænker jeg. Åh!
Ja, okay. Men i hvert fald, min kuffert, den skal sådan lige ompakkes, fordi at, ja, I kan se, den er sådan rimelig proppet nu og sådan noget. Så jeg tror lige, jeg skal alle tingene op, og så lagt den ned igen på en lidt smartere måde end det der, fordi at det fungerer ikke rigtigt. Så det tager vi i morgen. Nu vil jeg i hvert fald gå i seng. Godnat.